Hej, jeg hedder Kai, og jeg er grundlæggeren af AngloCorp. Det startede for mit vedkommende for nøjagtigt 51 år siden, hvor jeg etablerede mit første offshore holdingselskab på Bahamaøerne i Caribien. Det var med henblik på at optimere skatteplanlægning og sørge for, at jeg ikke betalte mere skat, end det var helt nødvendigt. Og det var selvfølgelig gjort legitimt og på en ordentlig måde. I dag der har AngloCorp kunder i omkring 25 lande verden over, og navnlig i Danmark har vi en stort kundegrundlag i form af omkring 400 kunder. På et senere tidspunkt kom Foundations til, og Foundations det er jo et eventyr i sig selv, ved det at det er den mest effektive måde at sikre, at man har sine aktiver, sine værdier vel beskyttet. En foundation er også med til at værne mod eventuelle kreditorer, mod medierne, mod nysgerrige sjæle, og samtidig så giver foundation muligheden for arveplanlægning og dette at undgå at skulle betale arveafgift, som kan beløbe sig til rigtig meget, navnlig i Danmark. Har I spørgsmål til det, jeg har fortalt ganske lidt om, så kontakt os via vores hjemmeside. Der er telefonnummer, der er Skype-adresse, der er e-mailadresse. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra jer.